Den eneste, der ikke får sild, det er vores lille nye sælunge, som stadigvæk diger hos sin mor. Men jeg tror, vi lige så stille kan begynde at lokke vores sæler lidt frem med noget fod. Asbjørn han starter med at fodre over på platformen, og vil så senere komme herover. Og ude på den store sten herude, der har vi Clarea, vores råsæle hund på 4 år. Velkommen. Jeg må lige have vendt sig lidt. Så har vi Rasmine, det er også en gråsæle hund på 1,5 år. Og så har vi en anden art, det er i spættet, der har vi Magnus, så de ligger og triller lidt. Og så over i hjørnet derovre, der har vi Leo. Og så dykker hun selvfølgelig lige ned, men hende der kommer op ude i midten ved bøjen, det er Nelly. Det er vores mor herude. Og jeg havde en Nelly, så når der boede, der vil lige kunne se en lille salon, lige se, der kommer hun lige op. Så smart. Det er en lille hund. Hun har stadigvæk ikke fået navn, men det regner med at få løst inden for nærmere fremtid. De 2 arter, vi har her i bassinet, det er også dem, vi har ude i Vadehavet. Oh my god. De spændende saler er alle sammen født i fangenskab. Magnus og Leo er henholdsvis begge 5 år og født her hos os i selejret her. Nelly, hun er 7 år og kommer op fra Kattegat-centret op i Grenaa. Vi havde fået hende herned i pleje i 2006, fordi Kattegat-centret byggede deres seleje op. Vi valgte så at beholde Nelly og så sende en anden lille hundsæl op til dem, som hed Luft. Og det bytter vi selvfølgelig meget glade for i dag, da Nelly har fået en lille unge. Og det er omkring 4 år siden, vi har haft sælunger her i bassin. Den anden har gråsælerne, der kan vi starte med Clarea, så det kan vi se ude på store. Hun kom hertil på en lidt speciel måde. Hun var også lige afkapset, kravlet ro på en sandsure, som lå og skulle brænde op. Og besætningen kunne også se, at det var meget syg, og vi havde fået ro. Så de ringede til os, og vi fik hende så isoleret herovre i hjørnebassin. Og i dag er hun så helt lidt over 4 år, og kan lidt mere end bare fange sild herude, men det ser vi, når Asbjørn kommer herover. Rasmine blev fundet ude ved Kærgården ude ved Vestkysten i februar 2007. Og med Rasmine gjorde vi egentlig en undtagelse. Normalt tager vi ikke forladte babysæler ikke mere. Ikke fordi vi ikke må, men normalt så vi simpelthen ikke plads her. Men vi valgte at sige, at vi havde kun én gråsæl i bassin, og vi ville meget gerne have en mere. Så Rasmine hun fik lov at komme herind. Med de gråsæle babyer, latte babysæler, som der bliver fundet ude i strandene nu for tiden, dem tager vi ikke ind mere. Vi har simpelthen ikke plads. Og vi må ikke genudsætte sæler her i Danmark mere, så der er næsten ikke andet at gøre, end på dem aflivet stille og roligt ude. Men nu kan jeg se, at det var ikke helt så længe før Asbjørn han kommer herover, og så kan vi se vores sæler lidt tættere på. Og sæler her i bassinet spiser gennemsnit 4 kilo sild om dagen. Det kan selvfølgelig variere lidt med årstid. Normalt her om sommeren spiser de ikke helt så meget, men på tiden så får vores sæler faktisk de 4 kilo hver om dagen. Det eneste vi sørger for, fordi vores sild er jo indforsket i bruger, og der ødelægger vi nogle vitaminer og mineraler, det er, at vi lige får givet dem en vitaminsild, kalder vi det om morgenen. Det er helt almindelig sild, hvor vi tilfører vitaminpiller, og det er selvfølgelig for at holde vores sæler så sunde og raske som muligt. Nu kan jeg se, at Asbjørn kommer herover, og der vil I kunne se, at han vil udføre nogle af de ritualer, vi har. Vi træner dem lidt med nogle pinde, og også med hænderne, og det er ikke for, at de som sådan skal lave cirkuskunster for os herude, eller lave nogle tricks. Det er for, at de skal vende sig til, at vi kommer tæt på. De skal vende sig til, at vi berører dem. Og det er selvfølgelig i tilfælde af sygdom eller skade herude, så er det rart at kunne få vores sæl op til os, i stedet for at vi skal til at Rasmine op, og så vil I se, hun lige op og markerer på hånden, og så skal hun lige lade Asbjørn røre sig. Hun er lidt nervøs i dag, så hun forsvandt hurtigt. Så kommer Clarea, hun er også lige op, så vi kan få hende op. Og hun lader sig også lige stryge let. Hun ser godt nok har set men de bruger dem ikke til at tykke med. Og hun prøver at se, at vi kan få Asbjørn til at vise, hvad sæler gør ved deres sild, når
så ligger alle ben og skæld, sådan som de skal. Og så glider de som regel bare lige ned. Smut. Og så kan vi se her, hvis hun lige får en med hagen først. Den skal lige vende sin omgang. Det går lidt stærkt. Man kan vist godt lige nå at se, at hun lige vender. Where is Ovis? Så har vi så de små spættet herude. Nu har vi lige haft klareret op. Der kan man godt se, at det er størrelse. Den er meget større end de andre. Vi kigger på Rasmine, og så Magnus, der lige ligger ved siden af. Magnus han er et 5-årig han. Spættesæl, og Rasmine hun er så 1,5 og en lille gråsæl. Men de er faktisk lige store, så gråsælerne bliver meget, meget større end de spættesæler. Men man kan også kende forskel på hovedpersonen. Hvis I kan se på Clarea, der kommer op på sten, så har hun en meget stor hoved med en lang, lige profil på snuden. Og de spættesæler har en meget mere lille, kompakt hoved med en kort snude. Og det er egentlig den bedste måde egentlig at se forskel, fordi ellers så kan det være svært at se forskel på specielt gråsælehunderne og de almindelige spættesæler, når de ligger ude på bankerne. Så fik vi lige Leo op. Så kom Magnus lige igen her. Nelly vil vi ikke se komme op på den her måde, som Magnus og Leo lige for tiden. Hun svømmer ude i det dybe derude og passer på sine unge. Men en gang imellem så tutter hun lige op over vandoverfladen, og så kan man lige få en lille billede af ungen samtidig med. Ungen den tredobler sin vægt her i den måned, hvor Nelly hun diger den. De har en fødselsvægt på omkring 10-12 kilo, sælungerne, og kommer op på omkring 35 kilo, inden de er færdige med at dige. Og i samme periode, der taber Nelly simpelthen halvdelen af hendes kropsvægt, så vi sørger for at fodre meget kraftigt på Nelly her under fodringerne, så hun stadigvæk er i god foderstand, selv når hun har diget sin unge. Når ungen så bliver vendet fra, så er den stadigvæk ikke stor nok og ikke dygtig nok til at kæmpe med de andre ude omkring sildene. Så der bliver den lige isoleret over i hjørnebassinet, hvor den så får lov til at lære og spise de sild, den skal leve af resten af tiden herude. Nu kan jeg se, at vi er ved at være i bund, og jeg vil lige så stille gå over i tysk, men inden jeg slutter af på dansk, der er vores mænd nede i anlægget, de her foran salaret, de får også solen, de får en levende og en levende, eller en død sild her i eftermiddag. Teilhaben hier 6 Wochen hier entdecken. Die 5. kriegen hier heute Nachmittag Hering. Der 6. ist noch nicht Hering, sie stillt noch bei ihrer Mutter. Sie ist ungefähr 3 Wochen alt. Und man kann sie sehen, das tiefere Ende des Beckens, da kommt ein kleines Kopf mit der Mutter manchmal hoch. This one is really hungry. Bei der Bohle, da ist sie, beide, das ist Nelly und ihr kleines neues Junges. Really Dann haben wir hier bei Eltern unser älteste Kegelgruppe, das ist Clarea, sie ist 4 Jahre alt. Und wir mal gucken. Dann haben wir bei der Plattform, da haben wir auch eine Kegelgruppe, das ist Rasmine, sie ist 1,5 Jahre. Und hier bei mir liegt Luffe, ein Seehund auf 5 Jahre. Und dann haben wir auch Leo, liegt da, auch 5 Jahre alt. Und Nelly, sie ist 7 Jahre alt und kommt eigentlich von der Kattegat Center in Reno, aber wir haben sie in Pflege bekommen und haben dann beschlossen, Nelly zu behalten und einer von unseren hochzusichern. Alle die Seehunde sind hier in Gefangenschaft geboren, Magnus und Leo hier bei uns. Die Kegelgruppe kommt von der Nordsee und wurde kranke eingebracht. Oh. Jetzt kann ich sehen, die Obführung ist bald fertig. Wenn wir hier fertig sind, füttern wir auch die Nerven und den Anlagen vor der What do you call this animal? Seal. Heute Nachmittag eine tote Forelle und eine tote Hering. Und nach der Nervenfütterung werden die Katzen auch gefüttert. Sie kriegen he's wavy. Katzenfutter, Erbsen und Mais und da dürfen die Kinder auch gerne mithelfen. Sie müssen nur ein bisschen Geduld haben. Jetzt haben wir den hier. Der Regen ist da wieder. He's wavy. Und jetzt ist die Robbenfütterung fertig. No.